En gang spillede jeg meget musik. Jeg spillede og spillede. Jeg spillede til koncerter, og jeg spillede derhjemme. Jeg spillede klaver. Jeg kan ikke huske, hvorfor det lige blev klaver, men det gjorde det altså. Jeg havde en russisk klaverlærerinde. Hun var meget streng. Når man havde spillet et stykke til ende, skulle man tage sine hænder ordentligt ned. Ikke bare lade dem falde ned i skødet. Nej, de skulle let og elegant svæve ned med et let buk i håndledet, og så lande en på hver sit lår. Nu spiller jeg ikke mere. Jeg ved ikke hvorfor. Dengang gik det mig meget på. Det var vigtigt. Nu er jeg ligeglad. Tror jeg.